Mit navn er Martin Ruber Jensen. Kommer fra Head of Social Business ved Brandhouse. Jeg har fået lov til at fortælle lidt om den sociale iværksætter, hvordan du bruger det, hvordan du bruger sociale medier til at gavne din forretning. Så det første emne, vi skal snakke om, det er det sociale medielandskab. For at se, fordi sociale medier er jo virkelig rigtig mange ting, og har været der også lang tid før Facebook. Helt tilbage fra, man kan sige, tekstbaserede forer, hvor man sad og diskuterede bøger, eller hvad man nu diskuterede i det. Det er jo så blevet til nogle flere medier i dag, og et noget større udvalg, og meget mere sådan emneopdelt i man kan sige, både temaer og funktioner. I forhold til, om det er fordi, vi skal udtrykke os, hvor vi ser op i venstre hjørne, jamen der har vi jo sådan noget som blogger, WordPress, Wikipedia. Hvis det er fordi, vi gerne vil have emneindlæg og fortælle, hvor folk så kan kommentere eller komme ud med vores ting. Så er der netværk, så er der de steder, hvis vi kigger i midten, de sociale platforme, som er dem, vi skal snakke lidt mere om i dag. Det er jo så Facebook, Google+, LinkedIn, Twitter, som nogle af de største, både på verdensplan, men også herhjemme. Udover det, jamen så er der jo, hvis vi kigger nede i højre hjørne, noget, der bliver større og større, social gaming. Det er jo alt fra World of Warcraft til Facebook-spil, til mobilspil i virkeligheden også efterhånden, som også begynder at have deres helt eget sociale liv. Mulighederne er mange, og medierne kan være svære at finde rundt i. Jeg har prøvet at kigge lidt på, hvad for nogle jeg synes er mest interessant herhjemme i Danmark at bruge tid på, fordi man kan sige, mange siger, at sociale medier er gratis. Det er det jo langt hen ad vejen også, eller kan være. Men det koster virkelig en af de vigtigste ressourcer, vi også har som iværksætter, og det er tid. Kigger vi på nogle af dem, der er størst herhjemme, eller man kan sige det største herhjemme, jamen så er det jo Facebook. 3,2 millioner danske profiler. Det er der, folk bruger rigtig meget af deres tid. Folk er i gennemsnit på 22 minutter om dagen, og 72% er på Facebook dagligt. Det vil sige, det er altså der stort set næsten uanfægtet, hvilken målgruppe man gerne vil ud og have i tale og komme i dialog med. Jamen så er Facebook, det kan være et rigtig interessant sted at være. Kigger vi på YouTube, som i høj grad også er social, jamen altså der bliver uploadet 60 timers video hvert minut. Det YouTube, som jeg synes, at YouTube er fantastisk til, det er som det her, altså som videoarkiv. Udover at du selvfølgelig kan kommentere, og videoen kan have et liv på YouTube, men YouTube gør det virkelig nemt at embedde med stort set alle sider af alle andre medier. Og så har det nogle gode måleværktøjer på din film, du kan bruge til sådan den kvalitative behandling af, om du synes, videoen gør, som den skal bagefter. Kigger vi på Instagram, så er der ca. 250.000 danske profiler, ifølge sådan, man kan sige, så tæt man nu kan komme til alle. Det er ikke altid medierne er så villige til at fortælle præcis, hvor mange de forskellige lande har. Men på verdensplan, det er så dog ikke kun Danmark, men der bliver uploadet 40 millioner billeder hver dag. Det er altså et medie i kraftig vækst, stadigvæk. Ejet af, som sagt, Facebook, og en god mulighed for med filtre, at alle pludselig er fotografer, det vil sige dine brugere. Rigtig mange virksomheder, selvom de ikke selv har en aktiv tilstedeværelse på Instagram, jamen hvis de prøver at søge på sig selv som hashtag, så vil de virkelig finde ud af, at der måske allerede ligger et par hundrede billeder tagget i forskellige sammenhæng af forskellige brugere. Så en god, også hyggelig måde, man kan sige sådan en personlig måde, at komme ud til sine brugere på. Blandt andet, man kan sige, et af de gode eksempler, som den store eksempler herhjemme, er jo sådan noget som Medina, som stadig påstår, at hun selv styrer hendes både Instagram og Twitter-profil, og kører sådan en meget personlig stil, men for hende en god mulighed for at komme ud til hendes brugere, uden sådan det store filter, og måske også en gang imellem gå ud og dementere og vise hendes side af nogle historier, som medier de bringer. Kigger vi derimod på LinkedIn, jamen så er det her, vi er, når vi er på arbejde. Det er mellem 8 om morgenen og 17 om aftenen, at hovedparten af brugerne på LinkedIn er på. Der er over 1 million profiler i Danmark, så det begynder også at være, man kan sige, en god penetration af Danmark, der er der. Rigtig mange begynder at komme med, man kan sige også faggrupper som håndværkere. Det er stadig svært at finde murer på LinkedIn, men der begynder at komme flere af dem. Folk tager det til sig, og sådan specielt også den, nu skal man selvfølgelig passe på, hvad man siger, men den 50+-gruppen begynder at være nysgerrig omkring, hvad LinkedIn er for noget. Men når man laver sine ting på LinkedIn, jamen, så er det jo primært selvfølgelig ens profil, en company page, man kan have som tilstedeværelse, og selvfølgelig, der er også annoncemuligheder. Til gengæld vil jeg så sige omkring LinkedIn-annoncer. En sjov ting er, at de får ingen klik i weekenden, hvilket jo så kun illustrerer, at det er, når vi er på arbejde, vi er på LinkedIn. Og det skal man selvfølgelig tænke over, når man skal snakke med sine brugere, og hvornår man skal poste ting. Twitter i Danmark, ca. 260.000 profiler. Er du på Twitter, så er du som regel meget aktiv.
Ellers så er man der stort set ikke. Der er begyndt at komme lidt mere trafik herhjemme, i og med at forskellige medier, både tv-programmer, sportsudsendelser og ikke mindst også kendte sportsudøvere, er kommet med og begyndt at bruge Twitter mere aktivt. Jeg tror dog ikke, min personlige holdning er, jeg tror ikke, at den over at få den kraftige, man kan sige, sådan penetration, som der har, hvis man for eksempel bare tager til Sverige, Tyskland eller England eller USA selvfølgelig. Der har ligesom manglet en lidt kraftig vækstmotor fra starten af, med at Carlsberg eller X-Factor, Vild med Dans fra starten, gik ind og sagde tweet på det her hashtag, og så kører vi feed i bunden af skærmen for det. Den typiske bruger på Twitter er en person i Københavnsområdet, 3 år uddannelse plus, start 30'erne. Sådan populært sagt, det er kommunikationsbranchen, der stadig meget er repræsenteret der. Men igen, er det din målgruppe, jamen så er det stedet at være. Kigger vi på Google+, det er jo Googles svar på et socialt medie, eller som de gerne selv hellere vil have, man skal kigge på det, en social ryggrad hen over nettet. Det er jo, man kan sige, Google+ funktioner er jo integreret i både ens Gmail, Google-søgning og mange forskellige steder. Men som social medie, jamen så det er ikke et sted, så mange danskere er. Det er ikke et sted, der har det helt store trafik i forhold til de andre, så selvfølgelig er det der. Der er nogle fordele, hvis man bruger AdWords, så får man nogle bumps i forhold til, at man også har en Google+ side. Men derudover, så er det måske nogle af de andre, der er mere interessant i første omgang, hvis du skal i gang med sociale medier og finde ud af, hvad du skal bruge tid på. Pinterest, som det sidste, jeg har taget med omkring danske medier, det er bygget af pin og interest. Så det vil sige, at ens profil er en tavle, hvor man så kan hænge billeder og indhold, man finder på nettet op. 80% af brugerne er kvinder. Der er 70 millioner brugere på verdensplan, 70.000 i Danmark. Det vokser egentlig sådan rimelig pænt. Og man kan sige sådan, jamen, hvis du skal være på Pinterest, det er meget tænkt livsstilsmagasin. Alt for damerne, femina, det er boligopskrifter, billeder af ting, som jeg godt kan lide. For cirka et år siden, der var der 97,7% af brugerne, der var kvinder. Nu er der så kommet små 20% mænd. Hvad er der sket i løbet af de sidste halvanden år? Der er kommet porno på Pinterest. Men ellers så er det stadigvæk fortrinsvis kvinder, der bruger det som aktive brugere. Der er selvfølgelig igen, der er mange andre medier. Der er også niche-medier. Hotels.com er også et sociale medie, hvis det er ens målgruppe. Trustpilot. Vi med børn er også et socialt medie. Der er mange forskellige, og der er også mange, som kan give mere specifik mening for jer, end kun dem her. Det var lidt, hvad jeg havde valgt at tage med omkring det sociale medielandskab. Den næste film, vi skal kigge på, der vil jeg kigge lidt på top 10 over mine egne sådan råd til, hvad man skal gøre og hvad man ikke skal gøre på sociale medier. Så se med.